Nej, den er jeg også helt vild med. Den kan jeg godt lide. Kan du ikke også lide sådan en? Hvad er det for noget? Bernersenne. Den er jeg da ikke sikker på, at jeg kender. Jamen, så viser jeg lige bedre det. Jeg tror godt, du kender. Den der. Det siger mig ikke så meget. Den har meget. Og man prøver at se, hvor sød den er. Ja, den er meget pæn. Den er sød, ikke? Må jeg prøve at se? Det er ligesom lidt bamseagtigt, ikke? Ja, må jeg prøve at se. Meget fin. Nå, skal jeg læse lidt om den? Ja, gerne. Godmodig og hengiven over for alle, den kender. Godmodig og overbærende i forhold til børn. Selvsikker og venlig over for fremmede mennesker og dyr. Udadvendt og omgængelig selskabshund, som kan falde til i de fleste familier. Den kan være noget vaksom, men det viser sig sjældent som skarpt. Jeg er glad for at opholde sig udendørs så meget som muligt, men er ikke nogen hundegårdshund. Hundegård? Jeg tror, sådan en, der bare kommer ud i sådan en hundegård. Fordi hun vil godt være sammen med familien. Den lader med fornøjelse så spændt foran en legevogn. Den er som ung fuld af aktivitet og kræver en del beskæftigelse. Den er dog ikke specielt løbeglad. Så en lang og frisk passeretur hver dag, uanset hvad, dækker normalt motionsbehovet. Som voksen indpasser den sig efter familiens aktivitetsniveau. Pelsen er lang og glat og let bølget med tæt kraftig underhud.